det koldere her? Er det? Ud for din hånd faktisk. Nu har han lige hovedet. Jeg er her på Nørre Vorsborg sammen med GhostAdventures.dk. Vi skal ind og lave en lille undersøgelse herinde. Og den her borggård, jeg går rundt i nu, det er den eneste borggård i Danmark, hvor der er bygninger fra 4 århundreder. For eksempel, hvis vi kigger over her, så er det 1500-tallet her. Den her bygning, 1600-tallet, 1700-tallet og 1800-tallet. Så det bliver spændende at se, om vi kan få et eller andet på vores udstyr herinde. Så følg med ind og se, hvad der sker. Herinde, det værelse her, der har H.C. Andersen overnattet. Han var her i sommeren 1859 i en 14 dage. Han var god ven af familien Tang. Den her stol herovre, den har han også siddet i. Det er i hvert fald en kopi af en stol, han har haft. En lænestol her. Gyngestol. Og man kan se, der er et gammelt telt. Og det skulle vist være det originale telt, eller det er det originale telt, som H.C. Andersen han brugte, når han var på tur på heden og på stranden. Så kunne han sidde derinde og få læ for vind og vejr. Ja, det er Marie Elise, der hænger deroppe, og hendes mand, Niels Kjær Tang. Og Niels Kjær Tang, han fik lidt sådan en trist og en lidt sjov skæbne. Det var, at han sad her i kongestuen en dag, og han havde haft lidt hoste, så han bad om en kop te. Og det kom pigen selvfølgelig ind med, og han blev ved med at hoste den igennem den kop te, så han fik faktisk ikke rigtig drukket noget af den. Så siger han, jeg må hellere lige få en kop mere, for jeg fik jo ikke så meget ud af den første. Men det skulle han sådan set aldrig have bedt om, fordi han tager lige en par slurke af den, og så falder han død om og ligger på gulvet lige her midt i kongestuen. Jeg satte et mailmeter her på gulvet, der hvor han faldt om. Så hvis de er til stede, så prøv at gå hen og røre ved det grønne lys. Det var noget med, at man kunne høre hestevogn, lyden af hestevogn igennem her, fordi der har været en port igennem her engang. Altså det er hestehove, man kan høre mod stenene, fordi det her det er den oprindelige indgang til borggården, dengang at Gyldenstjernefløjen, som vi står i nu, den blev bygget. Men den blev så spærret, da Niels Kjær Tang og Marie Elise de skulle giftes. Så lavede man det om til en brudestue til dem. Vi er så lige kommet op i riddersalen her. Det er Kim og Annette og mig, der er her. Så hvis der er nogen til stede sammen med os, så prøv at gå hen foran det kamera, som Annette står med i hånden. Så kan det være, at vi kommer til at se jer. Der var lige et vindue. Var der noget ved vinduet? Der var lige en kom frem. Kan du komme igen? Er du lige her over siden af nu? Kom væk igen. Du skal ikke være bange for os. Kan du vinke til mig? Armen op. Det gør han. Kan du se det? Ja. Okay. Tak.
Kan du røre ved kisten, hvor pengene var i? Prøv at tage hånden på den. Så væk igen. Tak skal du have. Kan du prøve at røre ved kisten igen? Op på låget, så den flytter sig. Det gør den. Ej, det er fedt. Kan du komme tættere på kisten? Eller prøv at røre ved boksen her. Med det grønne lys. Og jeg kan kun sige, at vi er spændt ikke ved, at du kom. Gjorde den ikke det? Nixon. Så den er placeret. Nu står Så- han der igen. Kan du prøve at række hånden nu til mig? Nu har I begge to der. Nu har I begge to der. Rækker en hånd nu til? Kan du tage Paul i hånden? Kan du prøve at tage ham i hånden der? Ja, det ser ud som om, du prøver at trække op. Prøv at røre ved mig. Prøv at røre ved min hånd. Skal jeg prøve at tage hånden længere ned, Paul? Er det et barn? Så prøv at tage Paul i hånden. Den står ligesom under din armhule. Gør den det? Og så ligesom har den samme... Kan du prøve at tage Paul i hånden? Han gør ingenting. Ligesom om den har hånden på bordet nu. Okay. Prøv at tage hånden op til Paul. Sådan op. Bare brug al din kraft og energi, du kan. Sådan. Det kolder her. Ja, Er det også der, den er. er der, den er? Ja. Det var da Det er sjovt. ligesom under, når du har armen. Nu er den ligesom sådan kravlet ind under dig. Okay. Okay. Når du går tilbage, så er det ligesom om den står ud for din hånd faktisk. Nu har han lige hovedet ligesom op til din håndflade. Det er faktisk som om, man kan fornemme, at det er kolder her. Kan du prøve at tage Paul i hånden? Det må du gerne. Kan du mærke noget på dig selv, på din mave? Nej, jeg kan ikke mærke noget. For din Men på hånden hånden. ind mod din mave? Nu er det ikke koldt for hånden længere. Nej. Er han der nu? Ja. Kan du tage Paul i hånden? Prøv så meget du kan. Lige før kan du vinke til os. Kan du tage ved ham i hånden så? Altså hånden, den kommer sådan op. Du gør det godt. Er det fordi, der er for langt op til ham? Så prøv at vinke til mig. Han er stadigvæk. Ha? Nu er der en mere, Paul. Så er der 2. Kom væk igen. Kan du prøve at vinke? Det er mærkeligt, den kryber nu. Før der var det en helt, nu bliver det en helt person igen. Så væk. Kim og jeg er så lige kommet ned i fangekælderen her. Og det var her Lange Margrethe, hun tager fanget. Hun var blevet beskyldt for at have spist 5 børnehjerter, 5 ufødte børnehjerter. Og hvis det var sådan, at hun nåede op på 7, så kunne hun blive usynlig og svæve. Var det ikke sådan, Kim? Jo, så vil hun få nogle magiske kræfter. Så hun får nogle magiske kræfter. Hun sad hernede i 14 dage. Så kom hun til Viborg og blev brændt på bålet. Så Lange Margrethe, hvis du er til stede, så prøv at gå hen og røre ved det lys, jeg holder her. Nu er det så mig, der får den til at sige sådan her. Men det kan du også få den til. Du skal bare gå hen og røre ved det grønne lys.
prøve at filme rundt her. Der kunne sidde op til 40 mennesker hernede. Og det var både kvinder og mænd, som kom ind i samme fængsel. Og børn også. Hvad siger du? Ja, børn. Og børn også, ja. Og det var en gang i 1600-tallet, var det ikke det? Jo. Og der var noget med, at der kun var et toilet her, eller rettere sagt en spand, de kunne skide i, han har sagt. Ja. Så det har været et kummerligt forhold. Og prøv at tænke, når der kvinder og mænd er sammen på den måde, så kunne der godt være nogle kvinder, der blev voldtaget. Og de kunne ikke rigtig give nogen skylden, for der var ikke nogen, der var indrømme, at det var dem, der havde gjort det. Og folk var nok ligeglade, når nu de havde havnet her i fængsel jo. Så hvis der er nogen til stede sammen med os, så prøv at gå hen foran det kamera, vi har til at stå på bordet her. Eller 2 kameraer faktisk. Men det ene, så kan vi måske komme til at se jer. I må gerne give jer til kende. Lave en lyd, eller sige noget. Jeg prøver lige at gå hen og stille sådan en kattekugle op herhenne. Det er sådan en kugle, der blinker, og hvis I skubber til den, så vil den blinke. Så kan det være, at vi kan komme til at kommunikere. Så hvis jeg prøver at stille den her. Så når den holder, så kan I bare gå hen og skubbe til den. Så kommer der noget på temperaturen her. Stil den her op. Prøv at gå hen til boksen. Så kan det være, at vi kan komme til at måle jeres temperatur. Han står sådan og vibrerer sådan svagt på temperaturen. Ja. Jeg vil lige prøve at gå en runde her med kameraet her, så man får en fornemmelse af, hvor stort det er her. Det er i hvert fald ikke ret meget plads, hvis der skal være 40 personer herinde. Og det var så mig, tror jeg, der fik den til et ja. Hvordan? Nej, det er egentlig ikke, for jeg rører ikke. Hvis der var nogen, der fik den til at gøre det der, så prøv at slippe den. Eller ja, gå væk fra den, og så gå hen og røre ved den igen, når den er holdt op med at blinke. Var det dig, Lange Margrethe?
Er det dig, der rører ved kuglerne? Vi beder dig om at give dig til kende. Kan du gøre det igen? Og det er jo på kikstenen, hvor Ja, det er så. så det burde jo ikke være noget. Nej. Vi kan prøve at lave en test. Bordene, de hænger ikke sammen. Og det var da jeg satte mig ned, så jeg prøver lige at sætte og slå til bordet, som jeg gjorde, da jeg satte mig ned. Og det var sådan set hårdere, end da jeg satte mig ned. Jeg kan lige prøve at rejse mig op og sætte mig ned. Og der satte jeg mig hårdt. Ja. Så det har ikke været mig. Nej. Så hvis der var nogen, der fik en til at gøre det, så prøv at gøre det igen. Okay, så. Er det dig, Lange Margrethe? Fedt. Prøv at slippe den. Tak. For at vi kan komme til at kommunikere, så kan vi stille spørgsmål, og så går du hen og rører ved den. Tak. Det viser ikke noget på sms. Det viser ikke noget. Nej, det gør den ikke. Prøv at få den til at blinke 2 gange efter hinanden. Altså gå hen og tage fat i den, slip den og tage fat i den. Så du går frem og tilbage? Nej, ja, hun sagde jo lige, at hun skulle tage, altså hun skulle Ja. aktivere det. Det er fedt, det her. Lange Margrethe, kan du se os? Os to, der sidder hernede. Eller kan du kun høre os? Så prøv at gå hen og røre ved boksen eller kuglen, hvis du kan se os. Eller høre os. Er du ven af Lange Margrethe? Eller kendte du hende? Så er det væk. Det kom hurtigt og så væk igen, ja. Ja. Er I stadigvæk hernede? Prøv at gøre et eller andet. Hvis I stadigvæk er her og har lyst til at snakke med os. Der gik lyset på kameraet. På SLS. Jeg skal bare lige trykke her. Var det dig, der gjorde noget ved vores kamera? Så prøv at gå hen og røre ved det grønne lys eller kuglen. Der er 2 kugler. Jo. Blinker den igen? Ja. Vi har haft den til at blinke 3 gange nu. Ja. Eller ikke også, det er nogen, der får det til. Men vi kan jo bare høre det gang inden. Er det Lange Margrethe? Ja. Eller i hvert fald en, der kender hende måske. Vi har faktisk kunne få dem til at give udslag på kommando ved at spørge. Okay, er I trætte af, at jeg kom? Det tror jeg ikke. Velkommen, der er hernede sammen med os. Tak for det. Skal jeg sætte mig... Skal jeg sætte mig sammen med dig? Ja.
Du kan prøve at se det med det. Okay. Bordene, de er separeret. Du går på kickstien, så du kan ikke... Vi kan ikke komme til at aktivere dem. Nej. Og vi har prøvet at lave en test. Jeg har prøvet at hamre i bordet. Ja, og rejse op og sætte sig ned. Og det er lyset, så sådan. Jeg tror, det er det der ligger på bordet, der vibrerer. Det kommer længere hen fra. Så prøv at se, kan I se mig på... Ja. Og jeg rører ikke bordet. Kan du sætte dig over for mig? Eller bare gå hen til det grønne lys, du fik til at blinke før. Der står lige foran Kim og mig. Du må gerne komme tilbage. Vi gør ingenting. Og jeg håber heller ikke, at I vil gøre også noget. Vi er her kun for at kommunikere. Var det en, vi kendte lange Margrethe? Vi spurgte, om det var lange Margrethe, eller om der var nogen, der kendte hende. Ja, så gav den udslag. Både med kugle Ja. og mailmeter. Skal jeg flytte mig igen? Vedkommende var her lige før. Kan du ikke vende tilbage? Og vise dig igen? Du er i gang med at fortælle en god røverhistorie. Nå. Tak skal du have. Kan du prøve at se om, bare lige for at... Kan du prøve, hen ved siden af, der ligger også en kugle. Kan du prøve at få den til at blinke? Den skal nok have et ordentligt puff. Prøv at få den til at blinke. Det burde sådan en stolt landevejsrøver, der kunne finde ud af. Prøv lige at gå den sidste runde her, inden at vi tager hjem. Så hvis der er nogen til stede her sammen med mig, så prøv at komme med en lyd. Det var som min egen mave. Hvis der er nogen til stede her sammen med mig, så prøv at komme med en lyd. Eller prøv at komme hen og røre min EMF-måler.
ser ikke ud til, at der sker mere her.